Jeg vil I for 1-1 her efter en hektisk afslutning. Hvordan ser du kampen? Ja, men altså, når vi scorer i nærmest aller sidste spark, så kan man ikke være helt utilfreds med det. Men over hele kampen synes jeg ikke, vi kan være tilfredse med det. Vi er også en svær bane, men det er jo ikke noget, der er nogen undskyldning, fordi de gør det mindst lige så godt. Så vi gør det svært for os selv, synes jeg, og så har vi muligheden trods alt til at lukke den lidt tidligere. Der misser vi nogle chancer, og så indkasserer vi et dumt dødboldsmål, og så må vi jo være tilfredse med det ene point. Ja, I har jo egentlig meget godt styr på det i store dele af kampen. Hvorfor er det, I ikke formår at score i dag, før til allersidst? Det ved jeg ikke. Altså, de sidste afleveringer, de sidder der ikke rigtigt, synes jeg. Det er også, vi gør det måske lidt sværere, og folk må ikke at udnytte, hvordan banen den er. Banen er svær, og der skal måske spille lidt anderledes omkring feltet, end vi gjorde. Vi gør det lidt for svært i nogle situationer, i stedet for at være lidt mere direkte. Og du kan se, at til sidst, der skaber vi jo chancen, der er til udligningen ved at spille lidt mere direkte. Det skulle måske have gjort lidt tidligere. Okay, tak for det.